For 25 år siden, der fik de hinanden, hippierne og forsvaret. Plankeværket, det blev væltet, og fristaden Christiania, den blev udråbt. I dag fylder den 25 år. Og siden har man også fået sit eget flag med de tre gule prikker, tro, håb og kærlighed, eller de tre i'er, som Christiania det står for. Vi har været en tur på Christiania, og vi har talt med nogle mennesker, som har et klart forhold til deres fristad. Jens, hvad fik egentlig dig til at flytte på Christiania for 18 år siden? Gudernes held, at jeg blev flyttet herud. Det var der ikke. Det skete lige pludselig, så boede jeg her. Du siger, du blev flyttet herud. Hvordan gik det for sig? Ja, jeg kom fra en lejlighed på Vesterbro, hvor jeg ikke kunne være. Det var noget med en bolighaj og sådan noget. Og så stod jeg pludselig på gaden, og så var der nogen, der sagde, at du kan bo herude i et rum. Hvad var din opfattelse af Christiania på det tidspunkt? Jeg havde ingen opfattelse. Det var der bare. Var det første gang nogensinde, du skulle på Christiania dengang? Nej, jeg var kommet der tidligere. Der boede jeg i København. Hvis jeg siger, nu er du boet her i 18 år, og i dag har Christiania 25 års fødselsdag. Hvilken udvikling er der sket på Christiania, som du ikke kan lide? Det er da ikke noget, jeg ikke kan lide, nej. Der er jo sket en meget stor lovliggørelse, siden du er kommet herud. Er det så blevet det helt det samme, som dengang slumstormerne kom og væltede plankeværket? Ja, sådan ser jeg altså ikke på det, fordi det sker jo bare de ting, hvordan mennesker udvikler sig i en given situation, ikke? Og nu er der altså kørt denne her vej, og det er, altså vidt jeg kan se, ganske udmærket. Men vi kan jo ikke leve på Ruder Kongens tid hele tiden, så vi må hellere følge med og så se, hvad der sker, og sejle videre i, hvordan vinden end blæser her i tiden, ikke? Så det er udmærket. Kan man sige, at Christiania, det er gået hen og blevet en stor kolonihave, der ligger lige midt i Københavns store bilås? Ja, det afhænger jo, altså alt afhænger af ens synspunkt og ens forståelse af tilværelsen, og hvordan man så betragter det, og så kan man selvfølgelig godt lave en vis form for sammenligningskoefficient der, men det er nemmere at betragte som Asterix Obelix landsby, og så hvordan folk opfører sig indenfor og i forhold til dem udenfor. Jeg vil ikke kalde det kolonihave, nej. Hvad får du egentlig din dagligdag til at gå med her på Christiania? Passe mig selv, nyde livet, svømme i søen og spille i orkester, Christiania Hornorkester, og fotografere nogle billeder og så tage mig sammen til at fremkalde dem. Og så hvis der er nogen, der er syge, så forsøger jeg at reparere dem. Det går tiden mere end udmærket med. Hvordan forstås det, at du forsøger at reparere dem? Det er sådan noget med ud fra sundhedshuset med, hvad hedder det, kosttilskud og kostråd og sund levevis og hvad man ellers skal finde på indenfor. Det er alternativ, som jo er mere interessant og morsomt end det hidtil kendte. Men nu de mennesker, som vi snakker om før, som var med til at rive pågældende plankeværk ned i 1971. Størstedelen af dem, de bor her jo ikke mere. Hvad er årsagen til, at de ligesom har valgt at sige farvel til det her, og så nogle andre har sagt det? Ja, det er jo altså, at hvert menneske udvikler sig i sin egen bane, ikke? Og så er der nogen, der har lært nok, eller har fundet noget, der var mere tiltrækkende, eller hvad ved jeg. Altså, det er ligesom, jeg har også flyttet tidligere rundt mange steder i verden. Ikke så mange, men dog. Og så pludselig, så er der en grund til, så flytter man. Nu er Christiania blevet 25 år. Hvor mange år flere kan man acceptere, at Christiania ligger her midt i København, ud fra den nuværende situation, Christiania er i? Det ved jeg sgu ikke. Altså, der kan jo ske så mange ting her i verdenshistoriens udvikling, som vi ikke kender til. For øjeblikket er vi her, det er vi meget tilfredse og glade for. Og jeg regner med, at landsbyen bliver liggende her. Ikke? Altså, der bor mennesker her, ikke? Og så resten, det er sådan begge etiketter, der bliver sat på, at vi bor herude. Men jeg håber, at vi bliver boende i fred og ro, og så kan de øvrige samfund eventuelt kigge efter og se, om det var noget, de kunne lære, eller hvordan. Lotte, hvor længe har du boet her på Christiania? Der har jeg boet efterhånden 10 år. Tiden går. Ja. Hvorfor flyttede du herud af? Det var meget tilfældigt, at det blev her faktisk, fordi at jeg havde en veninde, der havde et sted at bo, og jeg manglede. Og så var der et værelse ledigt, så kunne jeg være der. Ja. Da du kom herude for at skulle bo her, havde du så været herude før? Ja, det har jeg. Jeg havde været til fester herude på Loppen og på Operaren og Røde Has. Men er I ikke blevet meget borgerlige nu, efter alt, hvad der er sket med lovliggørelsen af Christiania? I betaler både for lys og for vand. Er det borgerligt? Det, jeg tænker på, det er, at de oprindelige idéer med, at man skulle bo for sig selv,
og man skulle være alternativ. Penge. Ting koster penge, man kan jo ikke bare få og få og have og have. Du bliver nødt til at betale ligesom alle andre. Så det mener du, det er helt i orden? Det synes jeg bestemt. Det jeg godt kunne tænke mig at vide, det er, hvad får du din dag til at gå med herude? Ja, nu er jeg en af dem, der har arbejde. Så jeg går på arbejde hver dag. Ja. Hvor arbejder du hen? Jeg arbejder i Hillerød. Ja. På en A-kasse. Oven i købet. Ja. Så du har ikke mødt nogen, der rynker lidt på næsen af dig, at du bor på Christiania? Jo. Både over. Det er sådan lidt forskelligt. De mennesker, der rynker lidt på næsen, er det mennesker, som i virkeligheden aldrig har sat deres ben på Christiania? Ja, det er det faktisk. De ved ikke meget. Andet end det, der foregår hernede i den gade der, det er jo, tror de er hele Christiania, og det er 1% del, vil jeg tro. Hvad gør I for at fortælle folk, at der i virkeligheden også sker en lang række andre ting? Jamen, vi har en rundvisergruppe herude, der er meget flittige, og der er mange rundvisere, og viser rundt og fortæller alle. Og der kommer alle, lige fra gamle mennesker til unge mennesker, skoleklasser, husmoderforeninger, jyske mennesker, fynske mennesker, alle mulige. Og de har et helt andet billede, når de går ud, så er de faktisk ret glade og synes, det er skønt. Kunne du tænke dig at flytte fra Christiania? Ikke lige nu. Jeg ved det ikke. Nej, jeg bliver her. I have a dream, a song to sing. Tav, du er den første barn, der er født herude på Christiania 1972, og har faktisk boet her lige siden. Hvordan var det egentlig at se Christiania som barn? Det var lidt friere, tror jeg. Man kunne tillade sig naturmæssigt og... Så vi legede. Altså, jeg stod op klokken 8 om morgenen, og så løb man bare rundt hele dagen og kom hjem møgbeskidt. Det var bare ude hele dagen. Så der var ikke... Selvfølgelig har jeg også gået i børnehave og fritidshjem og sådan noget, men altså, det var så lækkert om sommeren i hvert fald, og om vinteren også. Stå på skøjter hernede og sådan noget. Så jeg tror, man har en lidt friere opdragelse. Hvordan var det, når de andre børn, som du gik fritidshjem eller børnehave med, de kom med herud for at skulle se, at du boede et andet sted end dem, nemlig du boede på Christiania, og alle havde en mening om det der midt i 70'erne, om at det snart skulle jævnes med jorden? Ja, der var, selvfølgelig blev der nogle gange blev der sagt, at man havde lus og lopper, og der blev sådan, altså, men det har jeg så bare ignoreret nogle gange, ikke? Og så senere hen har jeg måske ikke altid sagt det, fordi der er nogen, der er så udvidende, så de driller en måske, men altså, det tror jeg mig ikke af. Var det sådan, at du ligefrem ikke blev inviteret til nogen børnefødselsdag, fordi du kom fra Christiania? Nej, tværtimod. Tværtimod, altså mine venner og sådan noget, mange af mine venner er også christianshavnere og født og opvokset her, så det har også haft et forhold til det, ikke? Men ellers udefra synes jeg, folk har været, de ville da gerne med herind og synes, det var spændende og sådan noget, ikke? Nu var din far med til at rive plankeværket ned der i 71, men mange af de mennesker, som faktisk var med til at rive plankeværket ned, de flyttede herudefra. Er det fordi, I er blevet for borgerlige? Det ved jeg jo så ikke, men altså jeg tror, folk er blevet ældre måske, deres livsdrøm er måske ikke blevet, som de lige regnede med, men der er der mange tilbage stadig. Men de er også blevet ældre og har fået børn selv og sådan noget. Så det kører ud i det hele selv, tror jeg. Kan man sige, at der stadigvæk er en fremtid for Christiania som et alternativt sted at være? Ja, ungdommen, altså der er jo anden generation herude nu. Ja. Det synes jeg, der er mange gode idéer, de unge herude. Det vil jeg da sige i hvert fald. Det kan godt være, at de ældre måske de er ikke så engageret mere, men så kommer de unge til jo. Det må vi jo så satse på. Jo, men nu i 89, der lavede man jo en stor lovliggørelse af Christiania. Vil man sige, at der stadigvæk er behov for egentlig at have sådan et alternativt sted? Forstået på den måde, da I startede herude i 71-72. Der var det på et helt andet grundlag, end det kører på i dag. Det ved jeg sgu egentlig ikke. Det er jo nok nogle andre ting i dag. Ungdommen tænker jo nok anderledes, end de gjorde dengang. Ikke? Vi har ikke brug for det samme oprør, måske. Jeg tror, mig selv kan jeg snakke for. Jeg synes, at jeg godt lide, der er lidt frihed til, man kan se til dig hjem i stand og danse sin egen fremtid herude. Altså, det kan godt være, det er lidt borgerligt måske, men sådan ser jeg ikke på det. Jeg kan godt lide at have det godt. Kunne du tænke dig at flytte fra Christiania? Ikke lige nu i hvert fald. Så skulle det være noget... Nej, det kunne jeg ikke forestille mig.